Ja, vi har om Ravnkeld Frøjskud Saga. Og jeg vil starte med at fortælle personerne i Ravnkeld Frøjskud Saga. Ja, vi har hovedpersonen, som er Ravnkeld i sagaen. Ravnkeld, han bliver også, det er jo også sagans titel, så derfor ved jeg, at han er hovedpersonen. Ravnkeld, han bor på den her gård her, som hedder Adelbod. Her bor han i nogle år, og så har han så hans kone Oddbjørn og hans to sønner Tore og Asbjørn. Ravnkeld bliver i starten beskrevet som en 15-årig dreng, som er lovende og dygtig ung mand. Ravnkeld, han ser sig selv som en højrestående mand, og det er også fordi han kommer fra en god slægt, som samtidig er betydningsfuld og er en god person. Ja. Så har vi jo Ravnkels hest, som er meget vigtig for ham. Han hedder Frøjfaxe. Og han har ligesom svoret den her ed, at hvis nogen som helst rider på Frøjfaxe uden hans tilladelse, så vil han slå den ihjel. Ja, og det skal lige siges, at den ed, han har aflagt, det er til guden Frøj, som han elsker meget, meget højt. Og det viser også, at han lægger meget værdi i sine løfter, fordi at det ender også med, at han dræber Ejner, fordi Ejner vælger at ride på hesten. Ja. Så han lægger meget værdi i sine løfter. Præcis. Yes. Ja. Så har vi Torbjørn. Skal vi bare... Ja. Ja, vi kan lige hurtigt sige kort af Ejner. Han er modsat Ravnkeld. Han måske ligger lige så stor vægt på de her løfter, fordi han vælger sig op på det her løfte. Ja, altså de har to ret forskellige værdisæt, kan man sige. Som vi snakker om, at Ejner ikke har noget imod at bruge sit løfte, om han ikke vil rive på Frøjfaxe. Så har vi Samme Øjvind. Øjvind, han er sådan ligesom den anden hovedperson. Ja, det er fedt, må være fætre til Ejner. Ja, yes. Det er det. Og de skal ligesom, efter Ejner er blevet dræbt, så skal de ligesom hjælpe med at genvinde slægtens ære. Sam han er også meget velhavende. Ja. Hvorimod Ravnkeld han er også meget velhavende, men for eksempel Bjarne og nogle af de andre, de er ikke velhavende. Men både Sam og Øjvind, de er begge to meget naive, og det ender jo også ligesom med, at det går ud over Sam selv. De er for gode tro. Ja. Og dog, fordi at det er hele historien med, at den ene tager hævn over den anden. Men når vi snakker om at være godtroende, så ligger det i, at Sam ikke dræber Ravnkeld, som Ravnkeld dræber Ejner. Men det de gør, det er, at de erklærer ham fredløs og torturerer ham. Og så ender Sam med at så prale af det, så det giver ligesom bagslag til sidst, hvor Sam ligesom ikke formår at ligesom genrejse slægtens ære. Ja. Der er en sprog. Ja, det er en sprog. Okay. Ja, sproget i den her saga i hvert fald, og et generelt træk i sagaer, er, at sproget er meget objektivt. Det der bliver beskrevet, eller det der en saga primært består af, det er handlinger og replikker. Og vi har generelt ikke særlig mange miljøbeskrivelser og personkarakteristik, eller vi har en almindelig personkarakteristik, men miljøbeskrivelse. Og alt hvad der beskrives, for eksempel det her citat. Skal vi læse det op? Skal vi læse citatet op? Ja. Ej, det kan vi ikke. Ja. Men det her citat vi har her, så altså vi kan se, at det er en meget aggressiv handling, men alligevel bliver den beskrevet meget realistisk, som om den bare bliver observeret, uden egentlig at det bliver tillagt nogle følelser. Ja, tit også i sagaer, så bliver tingene beskrevet meget sådan. Jamen sådan var det bare, bum bum bum. Altså sådan, lige præcis som... Ja, mere er der ikke det. Nej.
videre. Jeg laver en struktur med det først. Ja, i den her saga her, så den foregår meget på et reelt plan. Altså det vil sige, der bliver ikke brugt metafor eller billedsprog. Men til gengæld bliver der beskrevet mange af de her geografiske områder, hvor de her slægter kommer fra. Og det gør også, at selve den her saga her, den bliver mere troværdig, og man tror mere på den, fordi at de geografiske områder findes rigtigt. Også miljø, som nogen nævnte før. Miljøbeskrivelser er der ikke i sagaer, og det er fordi, at i en saga, der skal man præsentere slægterne, altså det er slægterne, som er dem, man tager højdepunkt for. Så derfor så glemmer man ligesom at snakke om miljøbeskrivelse. Og blandt andet, så, altså i sagaen, det foregår over en lang tidsperiode. Og i den her tidsperiode her, der bliver der beskrevet altså udviklingen med de her slægte her og personerne, men samtidig så bliver det ikke beskrevet den her ændring, der sker i miljøet, eller for eksempel naturen. Det er ligesom slægterne, der spiller den her centrale rolle i de islandske sagaer. Ja. Morale. Ravnkald-sagaer. Ja. Ja, altså ligesom hovedtemaet i den her saga er hævn. Da det jo altid handler om i de her islandske sagaer, at først gør slægt A noget, så gør slægt B noget, så kører den ellers bare. Ære er en meget stor del, når man er ligesom ikke noget uden sit ry og sin ære. Så hvis ens ære bliver krænket, så skal man ligesom gøre ud på det. Og det er ligesom det, der sker for Ravnkeld her, hvor han bliver tortureret. Præcis. Ja, og man bliver også meget nag, altså det er noget, som man gør i alle sagaer. Du glemmer ikke, hvad der skete for eksempel for 100 år siden. Og man tilgiver det. Men man tilgiver det heller ikke. Og det er derfor, der er den her dominoeffekt, hvor der hele tiden bliver konflikter. Ja. Og så sagaen slutter ofte, når den her hævn ligesom er overstået. Så er sagaen ligesom slut. Ja. Så er vi noget om morale. Ja. Ja, altså det ender med at gå galt for Sam i slutningen af sagaen. Og der er ligesom lagt 2 grunde op til det. Fordi først så praler han for meget med sin sejr og får ført sig ligesom frem, og han styrer ligesom Ravnkeld nu-agtigt. Men så gør han så den her store fejltagelse, at han ikke udfører sin hævn fuldt ud. Så han torturerer ligesom kun Ravnkeld, men han dræber ham ikke. Som Ravnkeld dræber Ejnar, og derfor giver det ligesom bagslag, og så Jeg kan sige, at han lidt begik en fejl, altså ved at ikke at slå Ravnkeld ihjel. Ja. Det gør også, at situationen den her, den ikke vil stoppe. Fordi så vil den altid gå videre. Ja. Der er ikke en ende på slutningen. Ravnkeld er stadig i live til at tage hævn igen. Ja, præcis. Og sådan vil det fortsætte. Ja. Skal vi lige hurtigt, altså derfor er moralen, at man ikke skal sætte sin ære over styr, fordi det er lidt det samme han gør her, og det ender med at ligesom at gå ud over ham selv i sidste ende. Fordi det ender med, at det er Ravnkeld, der ligesom har sit på det tør. Så det er ham, der ligesom det er ham, det går godt for til sidst. Ja. Fordi han får endnu en mulighed. Ja, så man kan sige det. Og nu har han et godt omdømme. Yes. Og det var vist det. Yes.